Så vil du se, det går helt rabundus. Hvorfor skulle vi det? Det går helt rabundus. Vi ved jo, hvorfor vi er i gang. Ja, Nu gør jeg. nu gør vi det sådan. I er mine brødre, og det er også det er dem der. Det er brødre. Det er brødremenigheden, den her. Hvad er det? Ja, det er brødremenigheden. Brødremenigheden. Ja, vi hænger sammen. Hvad er det med brødremenigheden? Brødremenigheden, det er, at vi hænger sammen. Vi er pisse gode til det, vi kan. Ikke? Hey, Nu kommer der lige en lækker ting. prøv at høre. Jeg har lige fået en rom og cola. Prøv lige at dufte. Jan, jeg tror, nu til dig stiv. Det her vand. Jan, jeg tror, nu til dig stiv. Hvad siger Nikke til det? Jeg ved godt, det er Hvad Nikke? det. Ja, det kan godt være. Vi har haft jule.